Ja, der, yes. Så der. Ja, jeg så ham. Trækker lige ind her. En, to, tre. Førerskiltet til højre. Godt så. Pas på, de skyder igennem sprækker. Åh, ånd. Inden bag dækningen i buskage, ja, stop. To mænd her døde lige her rundt om. Vores eller? Nej, modstand. Okay. Vi ligger inde i krattet bag dækningen. Vi ligger her, så borgerne. Ja, nemlig. Jeg holder bare en nede i huset. Så er han død, mand. Hold kæft, jeg fik ham. Blød venstre. Jeg kan ikke se ham, men jeg ved, hvor han skyder fra. Ja, du må jo godt skyde 30 meter væk fra en spræk. 30 cm. Ja, 30 cm. Hold kæft, hvor kan vi ikke komme ned? Nej, der kan vi ikke komme ned. Vi skal efter Claus, efter Claus. Claus, jeg har fundet vejen! Efter Claus! Okay, han er i skoven, skoven! Jeg tror bare skidt herinde, mand. Jeg tror bare skidt herinde, mand. Men jeg har lært af den bedste.